Hej og velkommen til Pommes Grotte. I dag vil jeg vise, hvordan I laver en glaselevator i Minecraft 1.11 eller Snapshot 16W39C. Så der er to muligheder for at lave sådan et par glaselevatorer. Jeg har så valgt at sige, at vi laver den her model herovre, da det er den mindste af dem. Altså den fylder mindst og den kræver mindst. Altså, der er ikke så meget, der skal til det. Den eneste forskel, der egentlig er på de to her, det er, at den her over, der skal du kun bruge én dropper. Her der skal du bruge to. Sammen med et redstone clock. Så, men lad os lave nummer et her. Og jeg ved ikke lige, hvorfor det der det ligger deroppe stadigvæk, fordi at, det var fjert, jeg der tidligere. Nå. De kan have lidt fejl, som I kan se. Men lad os starte med at prøve at bygge den her, som jeg mener er den nemme udgave af dem. Så det vi skal bruge nu, det er, at vi skal bruge en stone slab. Den placerer vi her om bagved, så vi fjerner lidt den der, sætter stone slaben på. Oven på stone slaben placerer vi et stykke redstone. Foran her, der sætter vi en comparator, retning mod redstone her. Og foran comparatoren, der sætter vi så en dropper, peger opad. Oven på comparatoren, der sætter vi så observeren. Nu ser vi, om jeg får lov til det. Hop, flyv, sådan. Der. Og så skal vi have placeret nogle hoppers ind i dropperen. Og når det så er gjort, så ser vi en kiste ovenpå hopper. Ding. Sådan der. Så har vi mekanikken sat op her. Det vi så skal nu, det er, at vi skal faktisk have en masse glas. Og det skal vi have sat op omkring her. Der, der. Hele vejen rundt. Om dropperen her. Sådan. Og det ser sådan der ud. Og der skal vi egentlig bare køre op lige så langt vi vil. Så tager vi lige et par lag mere her. Og når vi så kommer herop til den højde, eller det niveau, vi gerne vil have, så skal vi have en kist mere til at stå her. Og inden den kist skal vi lige have et par hopper til at stå. Og så skal vi have pakket den ind igen med glas omkring. Heroppe på siden af, og henover der. Og så har jeg fundet ud af, for mit vedkommende, hvor giver det bedst med at have et lille hul i midten her. Fordi jeg så lander itemsene her ovenpå. Det gider vi ikke have. Jeg skal gerne kunne suge ned i hopperen igen. Og så har vi faktisk ikke behov for mere. Så vi kan godt fjerne det glas der. Og for testen, så kan vi lige smække nogle chest ind i den. Og så er de faktisk bare opad. Og når de bliver samlet her, så ryger de så ind i kisten, vi har her. Så meget, meget simpel glaselevator, man kan lave. Og som sagt, det er den nemmeste måde, jeg synes, med at du kun behøver et stykke redstone. Anden mulighed er jo som sagt igen to dropper, og så en et redstone ur, der kører rundt her, eller en redstone clock, eller hvad de kalder det. Men den model her, hurtig, simpel og fungerer. Så like videoen, hvis I kan lide den. Dislike den, hvis I ikke kan. Og så siger jeg tak herfra.